Tusind tak for det. Nu skal jeg se. Jeg håber, at sammen kan se præsentationen her. Kan du give et, der bliver nikket, rejse og vores arbejde med bæredygtighed i virkeligheden? Og da vi blev spurgt, om vi havde lyst til at være en del af denne snak med overskriften fra strategi til handling, så tænkte jeg lige umiddelbart, huha, det vil vi virkelig gerne, men det er også lidt en omvendt fortælling i virkeligheden, jeg kommer til at præsentere, fordi at i virkeligheden så hele snakken omkring, hvordan man kommer i gang med det her bæredygtige udvikling, så vores tilgang har nok mere været at bare gå i gang. Og så har vi fået strategien og alle planer på plads. Jeg vil prøve at tage jer igennem her, så jeg lige om jeg kan få lov til at skifte. Det kan jeg måske. Lidt kort omkring historien om Horn. Vi plejer at kalde det vores rødder, og det er der i virkeligheden en ret fin dobbelt betydning i, fordi at der er noget rebelskhed i at være en rod. Og vi har to grundlæggere, som i den grad kan siges at være rebelske. Altså de er typisk indbegrebet af at være iværksætter og entreprenør. De går i gang med det og har ikke rigtig den her frygt for at fejle, som man nogle gange kan have, hvis man kommer til at overtænke tingene lidt for meget. Og Horn har jo efterhånden de her 30 år på banen, og det er i høj grad på baggrund af deres tanke om at i virkeligheden at være lidt en ukonventionel producent. Der er høj til loftet, det har der altid været ved Horn. Der er ikke rigtig noget, som ikke var muligt. Og det har været en del af succesfortællingen i virkeligheden. Den her konkurrerende leverandør, der kom ind fra siden. Vi er en fri leverandør på markedet, hvor mange af vores kollegaer er bundet op på vores kunder i koncernfællesskaber. Så vi skal på mange måder også kunne noget andet, fordi at vi ikke har et automatisk salg, fordi vi ligger i samme organisation som vores kunder. Og der har vi altid haft et fokus om, jamen det vi leverer, det skal være kvalitet hele vejen igennem. Det skal være lige fra bestillingsprocessen og til, at slutbrugeren har det færdige produkt ude i deres køkken. Og det har været fint på mange måder, men vi leverede os som en underleverandør, hvor at vores bedste, svageste konkurrenceparameter, det var simpelthen at have leveringssikkerhed, pris og den rette kvalitet, som sådan lidt flyvsk begreb. Og det kunne vi godt, men det er der bare rigtig mange af vores kollegaer, der noget andet. Så for 6 i en situation, jamen hvad er virkeligheden, vi er i og tager simpelthen vores løfte. Det har været en længerevarende proces. Nu vil jeg ud med at sige, at det her med strategi, den kom måske i virkeligheden lidt på bagkant. Men vi sidder med det lige nu og har faktisk et ret tydeligt begreb om, at selvfølgelig skal vi være mega stærke på vores kerneforretning. Vi skal have en produktion, der er optimeret osv. Men vi skal bare kunne tilbyde noget mere, fordi at når alt kommer til alt, altså billigt bliver bordplader. Og det i sig selv er en nødvendighed på mange måder, men det der med at skille sig ud, kan også være ret svært. Og jeg vil sætte fokus på vores tilgang til ansvarlighed. Man kommer også lidt ind omkring, hvordan de to andre, altså det her med at være frontrunner på kerneforretningen og vores digitaliseringsrejse, også støtter op omkring, at vi faktisk i fremtiden kan blive ved med at fortsætte vores arbejde med bæredygtighed og ansvarlighed.
Vi startede som sagt i 2015-2016 cirka, hvor at vi blev nødt til at gøre noget andet, og på daværende tidspunkt var der ikke nogen af hverken vores direkte kunder eller kollegaer, som havde budt ret meget ind på det her med snakken om bæredygtighed. Så vi tænker, at hvad kunne være relevant for kunderne, når de i fremtiden skal ud og vælge deres produkter til deres hjem, og kommer frem til, at det skal være noget, der er så tæt på kerneforretningen, så det er vores produkter, vi skal sætte fokus på til at starte med. Så derfor så starter vi egentlig med at udvikle det, vi kalder en Green Collection. Altså simpelthen en produktkollektion, som bliver tredjepartscertificeret, fordi det hele tiden har været vigtigt for os at sikre, at vi skal kunne stå på mål for det, vi er ude og love. Så en godkendelse af, at det, vi siger, faktisk også er det, vi gør. Vi får så koblet de her forskellige certificeringer på, for at arbejde lidt med produktudvikling, for rent faktisk at kunne leve op til de forskellige certificeringer. Og har hele det arbejde også valgt nogle certificeringer, som vi ved, der er en kendskabsgrad på, fordi at vi er underleverandører, og heller ikke så store, at vi nødvendigvis har en stemme i markedet, der kan gå ud og skabe opmærksomhed omkring bæredygtig udvikling i os selv. Så vi har simpelthen brug for nogle certificeringer, som kan har kendskabsgraden, som f.eks. mærket har. Vi kender det, når vi skal købe opvaskemiddel, så kan vi vælge at få det svane mærket. Så det er ikke den, vi skal ud og kæmpe med i vores fortælling. Og det bliver modtaget fint. Vores kunder synes, at det er interessant. Vores kollegaer i markedet synes, at vi er nogle hippier, fordi hvad skulle det nu til område, som de havde på daværende tidspunkt i hvert fald. Men vi holder fast, på trods af, at der går også nogle år, før at det rigtigt slår igennem. Men lige pludselig kan vi også se, at der rent faktisk sker et skift i markedet. Fra vi altid selv har skulle invitere os til bordet, så er der lige pludselig nogle af vores kunder, som godt kan se, at det kan faktisk have en værdi for dem at samarbejde med en underleverandør, som er begyndt at tænke i de vegne. Så lige så stille begynder det at tage fat. Vi skal ikke selv invitere os til bordet, vi bliver inviteret, og i stedet for at snakke materialeegenskaber, så 90% af tiden går faktisk med at høre fra vores kunder af og produktcertificering og så videre, hvad er det virkelig. Og har vi faktisk været lidt i gang i og med, at vi har de her to iværksættertyper, som allerede har set, at vi har brugt meget spildmateriale. Det må man da kunne gøre et eller andet ved. Ikke nødvendigvis med tanken om, at det skal være cirkulært og opcyclet osv. De ord er ikke koblet på det på derværende tidspunkt. De kan bare se, at vi har noget spild, og det må man da kunne lave nogle nye produkter ud af. Og i det, der skaber vi så faktisk det, vi i dag kalder vores søster, som er den, som recycler meget af vores restmaterialer til nye interiørprodukter. Og så det er en virksomhed, der kan være svær at skubbe i gang. Man kan få så mange skærebrædder og lignende interiørprodukter fra Østen, der er markant billigere, som man kan, når man producerer det i Herning, som vi gør. Så har vi været nødt til at se på lidt alternativ arbejdskraft, hvor at vi får ret hurtigt et samarbejde op og køre med kommuner osv. Så de mennesker, som arbejder på denne horn, er nogen, der af den ene eller anden grund har haft det svært ved at komme ud på arbejdsmarkedet, og måske kun kan være der i starten 3 timer, og så lige så stille arbejde sig op på enten et deltidsjob, eller i bedste fald kan arbejde sig op til faktisk at få en fuldtidsstilling derinde. Så vi er lige så stille i gang, og igen, vi får nogle certificeringer koblet på, bliver opmærksom på, at vi skal også huske at rapportere. Men det er i projektfasen, også fordi, at vi igen er en lille, mellemstor virksomhed, så at kunne se, at der faktisk kommer et kommercielt output ud af det, er vigtigt for at fortsætte. Det kan nogle gange godt være lidt føles lidt forkert at tage i sin mund, når vi er ude og præsentere det her med, om der er også en kommerciel side af det, men sandheden er bare, at
tror jeg for mange små og mellemstore virksomheder, at skal vi kunne fortsætte med at skubbe på den her bæredygtige udvikling, så skal der også være noget aftag i det. Og det kunne vi simpelthen se, at der var. Og så frem til, at vi egentlig begynder at tænke på, okay, fra handling til fast implementeret strategi. Og også fordi, at vi begynder at tale med nogle kunder, som er så markant store, at de forlanger mere end de her forskellige projektbaserede ting, vi har gang i, altså med Green Collection osv. De vil gerne have en samarbejdspartner, som går all in på det, og som også kan begynde at præsentere dem for nogle fremtidsplaner på ansvarlighed og bæredygtighed. Så der er vi egentlig inde at se på, rent strategisk fra at sige, med kvalitet hele vejen igennem til og gentænke det her og også blive ekstremt opmærksom på, som vi i virkeligheden har gjort i rigtig lang tid, som jo er at skabe for de medarbejdere produktionsprocessen lige fra at meget det træ vi eller at alt det træ vi indhenter fra skoven, at det er sourced bæredygtigt gennem vores FSC-certificering, men så også til at have fokus på for eksempel inden ved denne udbrændhund, at vi faktisk godt kan rumme nogen, som skal have lidt mere støtte end en almindelig fastansat medarbejder skal. Og så arbejder med certificeringen. Hvad er det egentlig, det betyder? Fordi at i det øjeblik, at det bliver for teknisk, og vi begynder at snakke kemi, stoffer, som vi har udeladt og er ved at se på osv. Det er ligesom at se en klap gå ned for øjnene. Det er interessant, og det er vigtigt, men det kan være for svært at forstå. Så simpelthen at få brugt nogle andre ord på, hvad er det, vi vil med hele vores bæredygtige produktportefølje. Som jo blandt andet at se på, okay, nu har vi udladt alle de her kemistoffer, for at vi kan opnå certificeringen. Så vi har faktisk et rigtig godt grundprodukt. Og så få sat ordene på, jamen, i stedet for at smide alt det spildmateriale ud, og selvfølgelig arbejde med at minimere spildet, så vil jeg også have fokus på at sige, vi kan ikke undlade det helt. Vi har bordplader, der er vaskudskæring, kogepladeudskæring osv. Så der er ret meget nærmest uanset, hvad vi gør. Så kan vi altså begynde at lave nogle nye produkter ud af det, i stedet for at smide ud. Og så også det her med at have fokus på slutbrugeren, som jo ikke tidligere har været et område, vi har haft inden under vores ud, fordi at vi leverer til B2B-markedet. Så dem, der taler med slutbrugeren, det er slet ikke os, det er vores kunder. Men at vi begynder at gribe ud fra dem og egentlig begynder at forklare dem om, jamen det at du vælger de her forskellige produktcertificeringer har også en betydning for dig på grund af indeklima og så videre, er rigtig vigtigt. Så det er simpelthen det, vi er ved at få skabt hele vores ansvarlighedsstrategi ud fra. Og også begynde at arbejde ud fra i forhold til at sige, at vores produktsortiment skal være 100% certificeret, uanset hvad. Så Green Collection har vi slet ikke længere. Det er vores standardkollektion, som vi gentagende begynder at arbejde med at få produktsortificeret. Og også samarbejder med mange af de her certificeringsordninger, fordi at det også for dem er et nyt område at få nogle af inventardelene ind og nogle af de materialer, som vi har i vores sortiment. Og så sætter vi fokus på hele transparentdelen, som vi har snakket meget om, fordi at det kan godt virke lidt nervepirrende, når man starter sin proces på egentlig at have brug for at få nogle flere succeshistorier ind, så man kan begynde at rive sig lidt løs fra den her underleverandørposition. Men vi kan bare se, at ærligheden er ekstremt vigtig for vores kunder, og de ved godt, at vi ikke som 30-årig virksomhed er 100% bæredygtige i morgen, men de vil gerne have fortællingen om, at vi har overblikket over, hvad er det, der skal til for, at vi bliver det engang, og også have en eller anden tidshorisont for, hvor lang tid kommer det til at tage. Så på den måde er det egentlig ikke så skræmmende for os længere, fordi at både slutbrugeren og vores kunder, de vil gerne have det databaserede kommunikation.
snarere som de vil have alle de her succeshistorier med produktcertificeringer og så videre. Og så også det her med noget, man kan forholde sig til. Og vi har lavet klimaberegningen altså på virksomhedsniveau, vores CO2-udledning, og sætter det op imod de her science-based targets, for simpelthen at komme i mål med det, og have noget at måle det op imod, som er mere end hvad vi selv siger. Og i det, der arbejder vi så også med vinder på inventardelen. Mange af vores kollegaer er også begyndt at bruge den, simpelthen fordi, at selvom at det ikke fordi vi er så lille som vi er, at vi sætter fokus på hele vores scope 3 udledning, så snakker vi ansvarlighed, så har vi også et ansvar for rent faktisk at gøre mere, og det kan målbart hjælpe os med at konkretisere, jamen når vi laver vores produkter og sourcer vores råmaterialer, hvad er det så, der er den største udledningsfaktor for os? Og så den sidste ting i vores kommende proces, det er simpelthen det med at få sat ord på, også at det er vores medarbejdere, der er grunden til den succes, som vi har haft. Og så simpelthen at få det certificeret og sat i skema, ikke mindst vores sociale arbejde. Det gør vi ved at arbejde med B Corp-certificeringen. Vi søger den lige nu og håber selvfølgelig, at vi kommer igennem med det. Men der er også et krav om, at vi så hele tiden forbedrer os og begynder at snakke også om diversitet og så videre, som jo er en virksomhed, som er lokaliseret i Aulum. Hvis man kender Aulum, så er det ikke, hvad skal vi sige, det er ikke verdens mest, det er ikke København, kan vi i hvert fald sige. Altså det kan godt være svært at tiltrække arbejdskraft, som vil de samme ting, men at få gennem en certificering gør, at vi kan kommunikere det, og der kan vi også se, at vores eksisterende medarbejdere synes, jamen, kan du for det, fordi at de har været med på rejsen og kan se det arbejde, vi har gjort blandt andet inde ved Denwood, at det betaler sig, og det giver faktisk også mening for dem. Så kommer lidt her med Denwood i forhold til, at det er også et fokus på, at vi i de kommende år kommer til at arbejde med take-back-ordninger, fordi at mange af de råmaterialer og slutprodukter, som vi har, er naturprodukter, og de har en ekstrem lang holdbarhed i sig selv. Vores udfordring, det kan være de skiftende trends på markedet, og det vil vi utroligt gerne prøve at arbejde på og se, kan vi lave serviceordninger, der gør, at man ikke behøver at udskifte sit køkken efter de nuværende 7 år, fordi at der har man stadigvæk en bordplade, som kan holde i de næste 50 år, hvis man passer rigtig godt på den. Og i det øjeblik, at man så tænker, nu kan den simpelthen ikke designmæssigt passe ind længere, jamen, så har vi muligheden at få det retur. Og vi er faktisk kommet dertil med dem, at vi har ikke nok restmateriale til at supportere deres behov. Så det giver rigtig god mening for os faktisk at begynde at arbejde med de her take-back-ordninger. Selvom at når vi taler med andre virksomheder om det, så er det tit de her overvejelser omkring, hvad sådan skal vi egentlig bruge alt det, vi får tilbage til. Vi kan ekstremt godt bruge det. Vores udfordring lige nu er egentlig bare at få det taget retur på en måde, hvor at det også giver mening, så vi ikke kommer til at udlede mere ved at køre frem og tilbage. Og så har vi filmen. Jeg tror, vi får lidt teknik over nu for at kunne vise den. Inden jeg flyttede hertil, fordi jeg kommer fra Odense, og jeg flyttede sådan set herop for at komme væk fra noget stofmisbrug. Hvilket også lykkedes. Da jeg kom ud af mit stofmisbrug, det gjorde jeg egentlig ved, at jeg blev klar over, at min gæld den blev stor, og jeg blev klar over, at det var lidt det forkerte slæng, jeg gik med. Og så var det heller ikke
jeg havde det jo heller ikke super godt. Så der valgte jeg at flytte. For cirka 11 år siden, der blev jeg diagnosticeret med ADHD og Aspergers syndrom. Og så gik vi videre til det med til kommunen, og så blev jeg sat i gang med noget afprøvning. Og så fik jeg egentlig tilkendt flexjob. Jeg arbejder 9 timer om ugen, fordelt på 3 dage. Og det er som mandag, tirsdag og torsdag. Og det er for, at jeg får en pause midt på ugen. Jeg har den bedste måde, jeg kan beskrive det på, det er, at jeg har inde i hovedet, der er ligesom en togstation, hvor togene kommer kørende. Og de kommer kørende alle sammen på samme tid. Så for at få noget ro i hovedet, så sidder jeg foran min computer og slapper af. Og det tager noget tid. Jeg skyder transportrammer, hvor jeg står med lufttrykpistol. Det er en fantastisk arbejdsplads. Jeg kan rigtig godt lide dynamikken, vi har herude med mine kollegaer. Der stadigvæk er tid til, at vi lige kan stå og sludre lidt en gang imellem. Også med dem inde på kontoret. Så det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er meget mere tilfreds med mit liv i dag, end jeg var for 10 år siden. Så er vi med igen. Og det er egentlig bare for at vise, at arbejdet med bæredygtig udvikling og ansvarlighed i fremtiden for os, det er så meget mere end det, vi startede med at have fokus på. Altså at få nogle produktcertificeringer i hus, det er et kanon sted at starte, netop fordi, at det er tæt på kerneforretningen. Altså det er produktet, og det er det produkt, som slutbrugeren på mange måder kan forholde sig til. Men jeg tror, at man skal gøre sig meget bevidst, at i fremtiden så bliver der sat så ekstremt højere krav til, at hvis man skal ture efterhånden og tage ordet bæredygtighed i sin mund, så skal man være opmærksom på, at det favner markant bredere. Og det her med i virkeligheden at være rummelig og have plads til at hjælpe nogen, som jo som Flemming af forskellige årsager har haft det turbulent, og hjælpe ham ovenpå, det giver meget for ens fortælling som virksomhed. Men der hvor vi har den største succesfornemmelse i maven, vil jeg sige, det er simpelthen på det interne. Altså det her med, at vores resterende medarbejderflok kan sige, det her, det er fedt, at det er det, vi sætter fokus på. Fordi at alt det andet, det kommer til alle andre virksomheder, uanset om man vil det eller ej. Altså der kommer simpelthen en krav, hvis ikke fra offentlig side, så fra ens kunders side af, at man skal have styr på sin udledning og sine produkter med tredjepartsservicering og så videre. Så det her med at kunne lidt ekstra. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få lov til at skifte væk herfra. Det kan jeg ikke. Det kan jeg godt. Vil du ikke? Jeg har ikke godt. Det kan noget i både ens egen fortælling og også internt. Og så lige kort for at runde af, så har vi jo et strategisk fokus på også at digitalisere og optimere på vores interne processer. Og for os, der har det simpelthen været en nødvendighed, fordi at selvom at vi de første år gik og tænkte, her skal vi blive ved med det her,
så kan vi se, at årsagen til vores vækst på nuværende tidspunkt, det er simpelthen, at vi har den her fortælling. Og det er også årsagen til, at vores nye kunder, de vælger at sige, prøv at vi vil faktisk gerne co-brande os med jer. Vi ved godt, at I på mange måder er en underleverandør og kommer lidt i karambolage med, at vi sælger et køkken osv., og så I følger automatisk med. Men at vi kan få lov til at fortælle jeres historie, gør jo, at kunden tænker, okay, de har i det mindste valgt nogle samarbejdspartnere, som arbejder på det, og så kan man jo samarbejde om den videre udvikling. Og så lige kort for rundt af, i kundesamarbejdet, så der ligger en utrolig stor vidensdeling, og det skal man også have sig for øje, at det kommer ikke nødvendigvis af sig selv. Altså, vi har været nødt til at etablere det, vi kalder Horn Academy, simpelthen for at fordele, hvad er det, det har gået ud på, og få det omsat til et sprog, som går ud over den her meget tekniske del, som certificeringen ret hurtigt kan blive. Det var dårende. Spørgsmål? Jamen, tusind tak, Anna-Katrine. Nu skal lige se, at vi skal have teknikken med, så vi kan få mig tilbage, hvis det kan lade sig gøre. Men jeg kan i hvert fald begynde at lige fortælle nogle af de spørgsmål, vi har fået ind. Vi har tre spørgsmål, som jeg synes er ret interessante for det oplæg, du lige har holdt. Og først og fremmest tak for dit oplæg. Jeg synes virkelig, det var spændende at se, hvilke tag I ligesom har gjort jer i Horn for ligesom at arbejde mod den her ansvarlige markedsposition. Et af de første spørgsmål, det lyder, hvordan er det med lovgivning og rapportering inden for alle de her forskellige ting, og hvad gør I for at holde jer opdateret i Horn? I forhold til rapporteringen, der tænker jeg, at vi har været, i virkeligheden har vi jo sluppet lidt for let de seneste år, fordi at vi er så små i os selv, at det ikke har været et krav. Vi har gjort det gennem Global Compact, og det er jo så der, hvor vi nu sætter fokus på hele transparensdelen, og det her med at være datadrevet. Og det i sig selv for sådan en oprindelig håndværksvirksomhed for os har også været lidt et job, og egentlig at få skaffet den rette data. Nu har vi jo så vores to beregninger. Og så også begynde at rapportere på, når vi snakker diversiteten, så få lagt tallene på bordet. Også fordi vi ved, at vi har en udfordring. Det er et typisk mandefag. Og så kønsfordelingen i sig selv er jo ret interessant at få taget. Ja. Vi simpelthen fra over de seneste år, fordi vi har fået viden om, hvad er det for nogle retninger, hvad er det, vi skal og egentlig at udfordre os selv lidt. Så når vi snakker netværk, så er det med virksomheder, som ikke er i vores egen branche, men i og med, at vi gerne vil være standard til den, så skal vi også løfte os fra det, vi kommer fra. Ja, det er de tag, vi har taget. Ja. Jamen, spændende. Og hvad hedder det? Et andet spørgsmål er, om du kan blive lidt mere konkret i forhold til den økonomiske profit ved at være certificeret inden for altså sådan bæredygtighed og de her forskellige certificeringer. Har der været en certificering, hvor I virkelig har kunne mærke, okay, det her har haft en stor indvirkning på vores vækst? Du sagde selv, at det bare sådan generelt har I kunne mærke, at der var en at det havde en indflydelse på det, men er der en certificering, hvor du tænker, okay, den har måske lige været med til at gøre forskellen, eller den har været ekstra vigtig? Ja, er det kort svar, fordi at vi har jo valgt certificeringer, som har en kendskabsgrad på forhånd. Og FSC er, altså FSC efterhånden bare adgangsbilletten, så den skal man have uanset hvad. Og så har vi Svanemærket, som er rigtig god at have. Og når det så alligevel var det meget korte svar, så er det fordi, at for os har det simpelthen også været et valg at tage. Nu spurgte et tidligt spørgsmål, man gik på hele den her rapporteringsdel. Og det går også på, at
Det vi siger, det skal vi kunne stå indenfor. Og der er det simpelthen en beslutning, vi har, at det, så skal det være tredjeparts godkendt. Og det får vi jo så fra de her certificeringsordninger. Og selvom at det har givet os taletid i virkeligheden, fordi folk kender Svanemærket, så må jeg også være ærlig at sige, at det ikke er der, hvor vi nødvendigvis ser det største salg. Det kommer simpelthen, når vi begynder at tale alle de her andre tiltag, som vi også tager. Så det er en helhedspakke, vi kan sælge det på. Ja, okay. Spændende. Og så er der sidste spørgsmål her, går mere på i forhold til medarbejdere, man har, der ligesom også skal tages med på hele den her rejse og med på omstilling. Hvad har I gjort for ligesom at sørge for, at alle ligesom bliver, du ved, taget med og ser i samme retning, når det kommer til den her nye strategi? Fordi det er jo en forandring, det er en anden måde at være produktionsvirksomhed på, end det har været førhen. Der er flere ting, man skal være opmærksom på. Og en ting er selvfølgelig altid at have det i strategien. Nu sagde du, at vi havde gjort det lidt anderledes. Men hvordan har I sørget for, at når det kom til handlingen, at I ligesom har fået alle til at kigge i samme retning og med på vognen? Det er vi meget opmærksom på, at vi måske i virkeligheden ikke har været god nok til, fordi at vi har haft et behov for egentlig også at komme ud over rampen med det. Så vores fokus har lagt meget eksternt. Og det man så kan sige, det er, at der er selvfølgelig nogle afledte effekter af det, som gør, at der kommer medarbejdere tilhængt til det, uanset hvad. Og det har blandt andet været, at vi har taget stilling til, at dem, der skal arbejde inden ved den måde, det er nogen, som vi skal af en eller anden grund hjælpe. Og det har gjort, at medarbejderne er kommet med. Så sådan helt praktisk, så kan vi sige, at når vi så har fået en ny certificering, så har vi forsøgt at komme ud til de forskellige afdelinger og fortælle sådan helt, altså totalt basic, hvad er det her, det betyder for jer, der eksempelvis ligger laminat på laminat på opladen. Okay, det har noget med lim at gøre. Så prøv egentlig at få det trukket lidt ned, men igen, altså jeg vil sige, vi er meget opmærksomme på, at vi ikke har været gode nok til det, og det er blandt andet også derfor, at vi sætter fokus på det nu her, med at sige, at vi skal faktisk have en virksomhedscertificering, som netop har fokus på det her med at få medarbejderne med og stå mere bredt forankret i sin ansvarlighedsstrategi. Det er jo så blandt andet der, hvor vi arbejder med B Corp-certificeringen, fordi at vi kan se, at den skubber os til at skulle have det som et fokuspunkt mere, end vi har haft. Ja, jamen tusind tak. Det var de spørgsmål, jeg havde for i dag. Så jeg vil egentlig bare sige tak for din tid, og tak fordi at, ja, dit oplæg og for at dele historien omkring Horn. Det har været virkelig lærerigt, både for mig og forhåbentlig også for alle dem, der kigger med derude. Så tak skal du have. Tak for jer, Martin.